hvor er du fed. Altså, hvor har du en fed person? Hvor er du sej? Hvor er du stærk? Ja, ordet fed og hele overvægtsbegrebet, det vil vores eksperter på sund forskning og nær belyse lige her. Overvægt er et mangehovedet uhyr. Der er mange, der mener, at overvægt det er noget, vi selv er skyld i. Det er hver menneskes eget ansvar. Der er endda nogen, der taler om, at man skal bagerst i køen på hospitalerne, hvis man er overvægt, fordi det er man jo selv herre over. Man kan jo bare, som en eller anden journalist i radioen sagde, lukke munden og lidt røven. Og jeg er bare så rigtig meget uenig, og det er jo selvfølgelig, fordi jeg dels har haft klienter igennem 30 år, som vitterligt har gjort alt, hvad de kunne for at tabe sig eller for at holde vægten, og det har bare været rigtig meget op ad bakke. Og så har jeg jo også måttet sande, at jeg selv blevet en af dem, specielt efter en ulykke, men også inden da, der kunne jeg bare se, at selvom jeg spiser sundere end de fleste gør i Danmark, så tog jeg bare på og på og på. Og hvorfor så det? Jamen, der er der rigtig, rigtig mange årsager til. Og der er lige så mange årsager til at tage på, som der er for eksempel ved at lide af migræne eller eksem eller forstoppelse. Og der er jo ikke nogen af os, der peger fingre af nogen, der har migræne. Det er jo et kæmpe emne. Overvægt, som tit bliver fuldstændig negligeret ned til, at det bare handler om, hvad vi spiser og hvor meget vi motionerer. Fordi kroppen er så meget mere end det. Jeg har skrevet en hel bog om det, Nyd dig slank hedder den. Og den handler om alle de faktorer i livet, som påvirker os til at tage på eller til at tabe os. Og ligesom naturopatien, som vi jo er naturopater, så går den ind og ser på overvægt som en ubalance i kroppen. Og et symptom på, at der er nogle underliggende årsager, som man skal tage højde for. Og man går ind og ser på alle de faktorer, både de psykologiske faktorer, gamle traumer, stressfaktorer i hverdagen, at vi er alt for travlt. I det hele taget bare det her med, at vi bliver vækket af et vækkeur om morgenen, er en klar indikator om, at vi ikke sover nok, for ellers så vil du vågne dig selv. Vores forbrug af kaffe er en anden god indikator for, at vi er alt for trætte af dybt søvnunderskud. Og det påvirker kroppen i høj grad og vores evne til at lære fedt. Næringsmangler, medicinforbrug, bare brugen af p-piller er med til at sænke vores metabolisme og sørge for, at vi lærer fedt meget mere effektivt. Så der er rigtig mange faktorer, der påvirker vores tendens til at lære fedt meget mere end bare, hvad vi spiser. Faktisk så er en kalorie nærmest aldrig bare en kalorie. De er ikke til at regne med. det er en af de mindste faktorer. Vores metabolisme er en meget, meget delikat proces i kroppen, som påvirkes af utrolig mange faktorer. Hele biokemien i kroppen, hele vores hormonsystem, det påvirkes af vores insulinniveau, vores stressniveau, vores kortisolbalance, vores døgnrytme generelt. Så det påvirkes altså rigtig, rigtig mange ting. Overvægt, det er, som jeg nævnte indledningsvis, et mangehovedet uhyr, og det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi hver især får lov til at finde ud af, hvad er overvægten for mig? Hvorfor er jeg blevet overvægtig? Er det fordi, at jeg er for stresset? Er det fordi, at jeg overspiser, når jeg vil trøstespise? Er det fordi, jeg simpelthen spiser de forkerte næringsstoffer? Og derfor egentlig aldrig føler mig helt mæt? Ja, det er jo vores i Vesten en af de største problemer her i Vesten. Og man kan sige, hvad er det, der er så slemt med overvægt? Og lige før vi begynder at snakke alt for meget om overvægt, så vil jeg sige, at det er faktisk bedre at være lidt overvægtig. Til gengæld dyrker man motion og spiser sund og er i god form, end det værre at være tynd og have en BMI på 22 og til gengæld ikke dyrke motion og ikke spise sundt. Så det er langt bedre så at være lidt overvægtig. Der lever man længere, og man får færre sygdom, end at være normalvægt og ikke dyrke motion. Så der er lidt en misforståelse der, at det at være tynd, at så er man nærmest helliget for alle mulige slags sygdom. Det passer ikke. Man overvægt er ikke skyld i det hele, men når det så er sagt, så er overvægt dog skyld i mange ting. Der er forskel på at være overvægt, om det er den sunde måde eller den usunde måde. Og for det meste er det jo den usunde måde, vi ser overvægt på. Altså folk har spist levet af cola og chips og chokolade, så det er den usunde måde. Men så kan man så sige, at det er selve vægten, der gør det, der skaber alle de her sygdomme, eller er det den usunde livsstil, der skaber alle sygdommen. Og der er det måske i virkeligheden en blanding. For det er jo klart, at hvis man er overvægtig, så skal hjertet også trække på et større læs, og det kan være slidsomt, eller ens led skal bære på mere, og det er svært for ens led. Men på den anden side,
hvis man så kan balancere det med en god kost, så kan man også forebygge mange ting. Men selvfølgelig går jeg ikke ind for overvægtigt, det er slet ikke det. Men jeg vil bare lige have, at man ser et mere nuanceret billede på hele det her med vægtproblemet.